Hvis jeg siger peber, hvad tænker du så på? Stærk. Hvad farve? Sort. Hvid peber plejede faktisk at være lidt mere udbredt i Danmark, end det er i dag. Det var noget, man som hovedregel brugte til lyse retter, især lyse saucer som persillesauce. Men når man snakker om peber i dag i Danmark, så tænker de fleste på sort peber. Men i Kina og i Thailand, når vi snakker om peber, så er det faktisk primært den her hvide peber, vi arbejder med. Hvid og sort peber kommer fra præcis samme plante. Forskellen er, hvornår man høster det, og hvordan man efterbehandler dem. Sort peber, det er umodne bær, som tørres med skallen på, og det er skallen, som faktisk giver den her meget stærke smag, og nogle gange lidt citrusagtig smag. Hvid peber, det er de modne bær, som så bliver lagt i blød, indtil at skallen den nærmest kan gnides af, og tilbage så har man kun kernen. Og det er altså her, hvid peber kommer fra. Den er lidt mere jordagtig, og så har den en varme, som kommer fra bagerst i munden, i stedet for at den stikker på tungen. I Kina og Thailand bruger vi rigtig meget igen i lyse saucer eller i lyse retter, hvor man blandt andet ikke vil have den her meget fremtrædende, kraftige smag fra sort peber. 2, hvis man visuelt ikke vil have skallerne med fra den sorte peber, og at man kan se peberet i retten, i retter, hvor vi skal marinere svinekød, og i congee, wonton, sure og stærke supper. Og vi bruger den oftest i den form, hvor den altså er malet helt fint, eller kværnet helt fint, fordi den skal helst ikke knæs mellem tænderne. Og så bare husk, doser forsigtigt. Den er stærkere, end den lige dufter eller ser ud til at være, og varmen kommer snigende. Så hvis der står, at du skal bruge hvid peber i din opskrift, så er der en god grund til det, og vi håber selvfølgelig, at du ikke erstatter den med sort peber.